Velkommen til et hyggeligt byhus tæt ved Brønderslev Centrum. Der er hurtig adgang til midtbyens indkøbsmuligheder og få minutters gang til tog og bus. Huset er indrettet i halvanden plan og er pænt moderniseret og ombygget. Det er godt indrettet uden spildplads, hvor der i stueplan er god forgang, hyggelig og lys stue, soveværelse, skønt køkkenalrum med lyskarnap, med dør til terrassemiljø og et pænt badeværelse med brusenisje. Fra baggang er der adgang til første sal med repoværelse og et godt stort børneværelse. Der er loft i kip og pænt og lyst malet overalt. Tilhørende god garage og hobbyrum samt havehus. Derudover er der en dejlig og meget hyggelig have. Kontakt Vestergaard Bolig for en fremvisning.